opleve Syd- og Sønderjylland i påsken, og vi elsker at køre i noget nyt, når vi skal på tur til kultur. Påsken er simpelthen bilforhandlernes juleaften, men i år der er det lidt anderledes. I år der er det brugtbilsforhandlerne, der har en fest. Der er fart over feltet hos Bilhuset Kolding. Nu må jeg sige til, hvis der er noget, jeg kan gøre, eller hvis der er noget, jeg vil ud og køre en tur i. Påske er bare en dejlig tid, og det er typisk en rigtig, rigtig god biltid også. Det er forår, og solen skinner som sagt, så ja, det er en god tid for bilhandler. Særligt påskedag var der nok at se til. Jeg tror, vi havde den travleste dag, vi har haft til dato endnu. Simpelthen, vi åbnede klokken lidt i 11 og lukkede klokken 4. Og der var masser af mennesker hele tiden. Her anden påskedag har kunderne dog også fundet vej til butikken. Vi har været og kigge på en brugt bil til min mor. Rasmus Johansen Schmidt og familien er langt fra de eneste, der lige nu kigger på brugte biler. Det er nemlig det seneste år blevet sværere for forhandlere at skaffe nye biler hjem, fordi bilproducenterne er udfordret. Derfor er markedet for brugte biler eksploderet. Der er mangel på brugte biler. Vi er mange om budet. Der er mange, der rigtig gerne vil sælge brugte biler lige for tiden. Så ja, det er en sjov tid, vi lever i. Når vi er inde på at søge på nettet, så kan vi ligesom se, at der er nogen færre biler, end hvad der har været her end hvad der har været bare for et års tid siden. Ved påsketid sidste år forlod en del biler matriklen her i Kolding, men brugtbilsforhandleren mærker en tydelig forskel i år. Vi handlede også mange biler sidste år, men vi kan mærke det på den måde, at det er sværere for os at skaffe de brugte biler. Det bruger vi rigtig, rigtig meget tid på hver dag faktisk. Den store efterspørgsel kan i høj grad også mærkes, når det kommer til prisen. Vi har jo lige været inde og sidde på kontoret og tale omkring den her, hvor vi fik at vide, at det er prisen, det er den, der står i vinduet. Der har der jo før i tiden været lidt mere at give af, og der har det været lidt nemmere at handle. Så en ting er prisen, men manglen på brugte biler betyder også noget for betænkningstiden. Før i tiden, der har vi jo godt have måske været vant til, at den bil, vi kigger på, den er her formentlig også sådan i næste uge. Men det har vi fået at vide, at vi skal nok ikke vente for længe. Bilforhandleren har lige nu godt 70 biler til salg, og håbet er at kunne tilbyde lige så mange til næste år. Det er en kæmpe udfordring, og det som sagt bliver sværere og sværere at skaffe brugte biler, så det er lidt spændende at se, hvordan det udvikler sig, men det håber vi selvfølgelig på,